Vi er tilbage. Euro Truck Simulator er tilbage på Limilano-kanalen, og sidste gang det var tilfældet, skabte vi nogle af de mest ikoniske øjeblikke på den her kanal indtil videre. Og der er crash. Jeg er godt. Til dem, som ikke kender Euro Truck Simulator, eller til det, vi prøver at opnå, så prøver vi at køre på tværs af Europa ved at tage forskellige fragter fra forskellige byer, og så køre fra sydvest til nordøst. Og vi gør det hele igen, selvfølgelig, med et twist. Eller måske to. Den her gang sidder vi nemlig alle sammen i samme lokale, hvilket giver lidt en anden dynamik, tror jeg godt, man kan sige. Og så kommer vi på en idé, som er notorisk god at gøre, imens man kører i et tungt køretøj. Drik alkohol. Så viser vi. Ja, shit. Åh, kæft, mand. Der kan sgu være som halv liter af det med. Vi starter let ud. Det Vi lavede derfor et drukspil med følgende regler. Jeg læser lige op her. 1 tår for hver engine malfunction, altså når ens motor bryder sammen. 1 tår per bøde, under 2.000 euro. Den regel holder ikke så længe, men det kommer vi til. 2 tår per hurtiggem, altså når man har kørt galt og skal gå et par minutter tilbage for at køre videre fra hvor man var for et par minutter siden. Og så 3 tår for hver fartbøde over 2.000, men igen, det bliver ændret. Og 3 tår, når der starter med at regne, hvilket vi ikke har kontrol over. Så det er ligesom for en passiv indkomst. Og så 3 tår for hvert nyt land, og hvis man vælter i sin lastbil uden hjælp udefra, altså ikke bliver kørt ind i, så er det 5 tår. Og så 1 shot hver gang man skal ind og tank. Og så 1 shot til hvis man kører ind i en. Begge vælter, så skal begge tage et shot. Så hvis man vil drikke en under, kan man køre ind i vedkommende. Og så 1 shot hver gang, at vi tager en ny fragt. Og så hvis man får 100% damage, altså ens lastbil er totalt skadet, så bunder man det man har. Men inden vi overhovedet fik fat i første fragt, begyndte det allerede at gå galt. Det er et shot per damage, man har. Nej. Nej. Jeg væltede ikke. Stærkt. Har du metal open? Hvad? Skal Oliver egentlig købe den der større motor? Ja, det kan vi gøre på, hvis vi bare kommer forbi en mekaniker på vejen, kan jeg bare lige holde ind. Nej, vi skal til mekaniker nu. Nå, du kører en anden vej. Nå, du vil lige ned og vende rundt i rundkørsel. Du vælter. Et shot, Thor! Så er vi med i gang. Nej, det er jo ikke et shot, det er et 5 tår. Nej, det er 5 tår, my bad. Du var lidt hurtigt på affrængeren. Ja, men det var kun, vi ændrede kun den regel for din skyld. Jeg kan ikke engang sige noget til det, det er rigtigt. Og inden vi kommer for langt, er det måske værd at nævne, at det var meningen, at vi skulle starte den her tur klokken 9 om aftenen, så vi vil være færdige omkring 1. Men i stedet valgte Oscar, som ikke var med før, først være klar til at køre til midnat, hvor vi så kom afsted 12:30. Så den timer, der er under mit ansigt i videoen, hvis du plusser 30 minutter på den, så er det, hvad klokken er. Bare lige for lidt kontekst. Men første fragt var fra solrige El Faro i Portugal til Almeria i Spanien. Jeg lægger lige skvatfælder ud til dig. Det er det. Jeg må ikke lyde et tanklik på den fucking lastbil der. Holy shit. Der bliver jeg sgu en bøde. Nå, Thor, så er det 5 tår mere, bror, mand. Ja, hvor kæft du er ren. Skål, Thor. Jeg kan lige så godt bare færdiggøre den. Ja. Hvor det væltede. Men det gør jeg ikke. Jeg var bare meget Det tror jeg gør nu. Nej, vi tog bare autoværnet. Det er super. Der skulle ikke gå særlig længe, før det begyndte at gå galt. Første rute. Ja, det er det. Du bare vælter. Okay. Yes, det var lige 100% damage. Jeg ved ikke, hvordan jeg fik det. Og jeg væltede også. Det mener jeg også er et eller andet. Er det ikke et shot måske? Så det er bund. Ja. Så det er en bund og 5 tår, eller hvad? Jeg tror bunden redder. Wow, hvor er du heldig. Prost. Ja, tak. Og jeg skal da også hurtigt igen. Og hvad har jeg ellers? Nej, jeg væltede ikke. Nej. Yep, automat 2%. Yep, uden at vælte. Det er med lækkert. Ja. Og så som jeg sagde før, så kom der ikke særlig lang tid efter vi var startet, en regel. Jeg synes, vi skal overveje at ændre regler til at 1 tår per 1000 bøde. Hvis det er under 1000, så er det bare 1. Ja, det synes jeg. Det går noget stejlt ned det her. Vi kan også vælge at sige, at man runder op uanset. Det kunne man søge. Og der fik jeg det ind på 1400. Hvad gør vi så, Oscar? Er det så 2? Så tager vi 2. Det gør vi nemlig.
Da vi ankom til Almeria i Spanien, havde vi lidt problemer med et hegn. Kæft, min ledning den er fanget i mit ret. Kæft, jeg blev kvalt. Sådan der. Jeg har 80 km igen. Hvor langt har I? Jeg kan sådan... Jeg sidder fast i hegnet, der hvor vi skal aflevere fragten. Jeg synes også bare, jeg kan høre Det var også den, der jeg gjorde. Findes fast der, det er pisseirriterende. Er der et sted, hvor man sidder fast i et hegn, man skal være opmærksom på? Eller? Det er jo bare dårlig kørsel. Det var bare dårlig kørsel. Ja, og det var side. Du gjorde det præcis det samme. Vi gjorde det samme for sådan 2 minutter siden. Shit, der fuck op. Det hedder altså holy shit. Og så da vi skulle hente vores nye fragt, som den her gang er fra Almeria i Spanien til Toulouse i Frankrig, gik det galt for Thor. Og jeg tror, det går meget ned ad bakke her. Var det 2 ret, jeg lige kunne? Hvordan fanden vælter du uden at have last på? Jeg ved det sgu ikke. Jo. Det var jo ikke vildt. Jeg har vitterligt videobevis på, at du ligger ned på siden. Du skal lige have en var. Jeg har Camilla over. Nej, men okay, Camilla, kan du være var på den? Og hvad? Ja, præcis. Og nu er vi sat nede i midtbyen. Og det medfører store konsekvenser. Fuck. Det er sådan et bord og ryster helt herover også. Ja, jeg kan også godt blive mærket en gang imellem. Fucking idiot. Jeg er jo ikke direkte væltet. Thor, du kan ikke fortælle mig, at du ikke er væltet der. Du kan ikke fortælle mig, at du ikke er væltet. Prøv lige på nyt igen. Ja, du rejser dig op igen, det er flot. Men når du går i seng, og du står op igen, siger du sådan, at jeg har aldrig ligget ned. Jeg lå ikke ned. Jeg lå ikke ned og sov. Jeg har stået op og sovet. Jeg skulle nok tage lidt for. Endelig fik vi vores last på, vi fik taget vores shots. Lap bappen, mand. Du ikke sige, mens jeg drikker de fede idiot. Vi begyndte at køre, men det blev hurtigt meget tydeligt, at vi stadigvæk ikke havde stødt på en mekaniker endnu. Slow damage. Engine malfunction, der er der også lige for. Jeg kommer til engine malfunction i 1200 kilometer. Har du banket ind i røven på 230 på en 100%? Mig og Thors motor bryder sammen på skift. Det bliver en god tur. Vi tror ikke til at kunne køre. Engine malfunction, damn. Valencia. Kom nu, tænd nu, motor. For helvede. Sådan der. Ej, hvad fuck? Shit. En dejlig blanding. Jeg synes, der var lidt der rust. Turboklasse. Vi tager Dacia med os. Det er fint. Jeg dør her. Jeg dør ikke her. Jeg fik bare damage. Jeg dør her. Jeg dør ikke her. Men det var lige her omkring, hvor vi er på vej igennem Spanien, at alkoholen sådan virkelig behøver at kigge ind. Og det er så også her, vi får turens absolut dårligste idé. Thor, kan du også refill mig? Vil du det? Ja, 2 sekunder, hvis jeg ikke dør. Ja, skal jeg tage rettet? Det er det, vi kører. Jeg er lige i gang med at køre galt her på begge skærm. Okay. Det er stadig liv, så tak. Ja, så er rettet. Ej, for helvede. Ja, 13, 33. 33% drenge. Fuck sake. Jeg har simpelthen ansvaret for 2 lastbiler, og jeg kører galt i 2 lastbiler. Der er du. Ja, Altså, vi ikke engang kommer ud af fucking Spanien er et stort land. Husk det. Jamen, resten er sgu større. Det gjorde vi enige. Altså, indtil videre, så Det var var ikke ikke det er, hun er kendt for at køre galt. Hvad sker der? Ja. Nej, okay, jeg kører. What the? Men altså, selvom man ikke kan tro det, så gjorde vi faktisk lidt fremskridt. Der er Spanien faktisk. Det betyder vist et shot. Smile. Gør den nemlig. Jeg skal bare til Toulouse, og så er jeg glad. Og det værste er, fordi jeg optager, så kan jeg ikke høre musik. Så jeg sidder bare i mine egne tanker med motorlyd. Det gør jeg også. Det gør jeg så ikke engang længere, fordi min motor gik ud for helvede, Bobby.
Og da vi var i Toulouse i Frankrig, der var det som om, at målet om at nå til nordøstlige Finland, det blev sådan en lille smule sløret, og det er cirka her, der begynder at gå totalt hættermøg. Han sagde, hvem har det, som vi har? Spiller pik, og det lyder som guitar. Oliver! Hvad laver du, Camilla? Damn. Jeg tænkte Hvad tænkte du ikke? Og lige inden det her klip, så er det måske værd at nævne, at Camilla hun ikke kunne være med igennem Spanien og Frankrig. Så derfor har hun ventet på, at hun kunne tilslutte sig vores konvoj i 2 timer. Og første gang hun ser en af os på vejen, hvilket blev mig uheldigvis, så gør hun det her. Hey Oliver! Hej Camilla. Don't drive into me, for helvede! Væltede begge to. Væltede Camilla. No way, at du lige gjorde, så vi skulle have et shot hver. Man være så dårlig at vælge 2 personer. Det hedder Camilla. Det var nok den mest feminine måde, man nogensinde kunne tage et shot. Det er faktisk rigtigt nok. Dig. Hele fingeren i vejret. Fordi det har jeg set din gøre før. Jeg ved ikke, om du bare har... skal du bare lukke. Oliver ligner bare, at han har sat fingeren i stikkontakten. Hvad? Det ligner lidt Oliver sæt. Fuck. Alle andre bandeord, jeg kan komme i tanke om. Hvad jeg tror... Jeg synes lige pludselig, at horisontlinjen, den vender lodret på din skærm. Han er ikke. Ja. Og efter vi har været i Frankrig i en håndfuld tid, så fandt de ud af, at hvis man når over til sidemanden og trykker på enten A eller D på deres tastatur, så drejer lastbilen enten maksimalt til henholdsvis venstre eller til højre. Det fandt Oscar ud af ved at gøre det på Camilla, som fik det her skrig ud af sig. Og derefter synes Thor selvfølgelig også, det ville være fedt at gøre på mig. Den sjove. Nej, jeg har 0 euro betalt. Det er lækkert. Oscar! Det er fint nok. Ja, det har jeg penge til. Oscar. Engine malfunction, ja. Der 2 af dem, 3 af dem, 4 af dem, 5. Shit. Vi skal også tage et shot, fordi vi kommer i nyt land. Nej, der kan jeg er på damage 100%, men jeg kører videre, så jeg skal på den. Nick. Engine malfunction. Og som man kunne se i klippet, var vi nu nået til Zürich i Schweiz. Hvis I vil følge med, så lige find et landkort eller et eller andet. Og det der Finland, det blev en mere og mere fjern drøm, som tiden den skred frem. Og vi var alle sammen trætte, og derudover også småberuset. Så der var rigtig, rigtig langt hjem. Holy shit. Hold. Kvinder, der kører lastbil, altså holy shit. Nej, Camilla, jeg kan se, fordi... Stop, jeg får et anfald, jeg sværger. Jeg kommer personligt over banken der. Jeg kan se din musemod lyse op. Oliver, det er spændende, hvad du kan få ud af de her optagelser, vil jeg godt lige pointere. Ja, det er faktisk rigtigt, ikke? Og det er lidt spændende, at jeg går herover, når jeg har sådan en pik. Jeg skal over igen. Det synes du selv ikke gik, det der. Helt fint, men jeg er altså inde i dig, Camilla. Det kan jeg. Ja, det er da fedt at vide. Interessant. Jeg går på. Med samtykke, of course. Ja, lige præcis. Så du det? Og så da vi har kørt i omkring 3 timer, så begynder trætheden virkelig at sætte ind. Og de næste par clips, det er en sammensætning af de clips, som illustrerer det faktum bedst. Holy shit, når jeg er i byen, så kommer mit flex til at være finde mig på YouTube. Ja. Hvor jeg sidder og savler. Hvad laver ham der? Jeg prøver at catch up, men det er ikke... Er det en UFO, det der? Hvad? Det er gay at være åbent, faktisk. Det er gay at være åblen. Okay, så det er fint. Ja, det er ret nok. Der er noget prismand. Det er hvad? Ja, det er det nok. Så fordi du har sagt, at du har en pæk, så tænker jeg, at det var sådan lidt. Jeg føler aldrig sådan, at jeg rigtig ordentligt har sagt, Har en at pæk. jeg har en pæk, og så... Du sagde legit sut min dealer sådan flere gange tidligere. Ja, hvem siger det ikke, at min jeg har med, altså? Det er en... Nej, en det er sådan en, jeg... Det er, hvor jeg... Yes, jeg har 414 kilometer tilbage. Hvem er jeg altså?
Og 438. Jeg har 380. Det er ikke engang fordi... Au, min fucking... Jeg har 92. Damn. How the fuck, man? Jeg tog kvikløs på at komme ud af kvikløs. Vælter du ikke, der har vist? Ja, du har væltet 5 gange, og så får du... Og fordi jeg styrer med hagen, får du dit ene fucking sekund i solskinnet. Jeg føler, at jeg stirrede det samme sted det sidste jeg væltede. 14 år. Ja. Holy shit. Nej. Kør. Jo. Den skal jeg lige... Nej, den skal jeg have bevare. Og jeg vælter ikke. Du har vel aldrig væltet. Nej. 5.000 timer på spillet, og jeg har stadig ikke væltet. 5.000 timer. Du har set en UFO, og du har fandme, jeg ved ikke hvad, men du har aldrig væltet. Fuck den bus. Shit og bort. Hvorfor havde vi ikke den dengang med Syri? Camilla, lad være med det der. Mig? Du har vildt lige kørt mig ind i Nej, den anden lykkepæl. Camilla. Og det var som om, at spillet også begyndte at blive lidt sløvt og lidt sådan springe over, hvor gærdet laves på samme tid, som vi gjorde det. Og det værste det er, at jeg har... Næsten. Altså, Oliver, vi har allerede breaket standarderne. Vi har taget den længste tur, vi overhovedet kan tage på part 2. Ja, og Thor han er glitcher ned under mappet. Wow. Det var første gang, jeg slog mit spyt i sådan 4 minutter. Men efter vi havde kørt fra Zürich og helt til Hamburg i det nordlige Tyskland, så fandt Camilla på svær og hård vis, så fandt hun ud af, at man ikke skal blande alkohol med allergipiller. Så hun fucking blackoutede på sofaen, og hun kom derfor ikke op igennem Danmark. Ja, Prøver. Nej, jeg kan ikke køre ind i det, har jeg prøvet før. Nå, nej, jeg prøver at få den i næsen, bare på det faktisk. Kan du huske der sidst, hvor jeg ramte sådan en kantsten på sådan den her højde? Ja, det kan du ikke, Thor, du dør. Det var Oliver at sige. Det kan du ikke, du dør. Jeg kan høre Thors ret. Ved team nummer 4 er der officielt udsolgt hos alle de 3, der stadigvæk er med i racet. Vi følger ikke længere de der drukregler, fordi det er simpelthen for smadret, og vi har nærmest ikke mere alkohol tilbage. Og vi hænger bare i og krydser fingre for, at vi overhovedet når til Finland, inden at der er en eller anden, der falder i søvn på tastaturet. Jeg orienterede mig lige over højre i haleskulder. Gør noget. Ej, jeg skal lave fucking postcard i morgen. Nej, i dag. Den kan jeg ikke lave. Jeg synes, det var sådan sidste uge, vi nåede Schweiz. Jeg kan ikke huske, jeg har været i Schweiz. For jeg var klar til sådan, okay, hvis jeg gik i seng lige nu, så kunne jeg falde i søvn med det samme. Sådan havde jeg det, da Oscar han kom. Det siger det. Ja. We move on. Det her med at skubbe mig ind i min flere hegn. Så var Ja. vildt safety car. Ja. Du kan stole på mig som safety car, det kan du med. På gulvet. Shit. Oliver. Ui. Der er noget. Svensk rundkørsel. Boing. Yes. Hvad er det, jeg helst gerne vil til? Den øverste. Fuck. Men vi gjorde det fandme. Vi nåede til Kouvola i det nordøstlige Finland. Og man skulle tro, det her det bragte ren eufori blandt et meget, meget træt selskab. Men byen er i virkeligheden blevet nævnt som en af de top 10 grimmeste byer i hele verden. Og det lever virkelig op til sit omdømme. Det er virkelig også en trist by i Eurotrip, og ikke bare i virkeligheden. Ja. Så realistisk. Og skal vi fejre, at vi nu er i sådan det nordøstlige Finland med en parkering? Det tror jeg vist. Den her parkering, det var fandme heller ikke noget prale. Nej, men den var der. Det er det vigtigste. Nej, det var den ikke. Det var det, der var problemet. Parkeringen var der ikke. Men det handler bare om at være med. Sådan der. Så er der så fik jeg parkeret den her gang. Efter jeg har lavet den parkering, så var klokken 05:05 næste morgen.
Og vi var nået fra den solrige Algarve-kyst i det sydlige Portugal til nogle af de mest deprimerende omgivelser, Europa kan byde på. Og det ses også på mit ansigtsudtryk. Jeg vil hjem.